Hvad med dig? Prøv. Kom med. Har du ikke lyst? Jeg har overhovedet ikke lyst til mig. Jeg vil gerne. Vil du gerne alligevel? Så kan du få lige så stille. Lad os i hånden lidt. Hvad er det, du tænker så meget? Er den ikke blød? Åh, måske. Hvad har du blød i, hva'? Må jeg ikke også godt? Nu har du vist det til alle børnene. Hvorfor må jeg så ikke se det? Det er fordi, de er modige børn. Nej. Nej. Hvordan kan du have sådan noget fejl noget med alle børnene? Det er da ikke farligt. Nu må du da holde op. Den er ikke blød. De bliver da bange for den. Nej, de er da modige børn, er I ikke? Jo. Nej. Gå væk med den. Den er... Gå væk med den. Hey, dyrepasser, hvad har du i kassen? Ingenting. Jeg må lige se en gang. Hvad er det? En lille kattekilling? Ja, den er jeg bange for. Den er ikke farlig. Den er ikke farlig, nej. Du er ikke farlig. Og jeg er ikke bange for noget, for jeg er laban den hårdeste negl i hele byen. Jeg er ikke bange for noget, af I ved det. Måske griner mig. Hvad er det? Så lugter af mad. Kan I også lugte noget? Hvad der lugter sådan? Så lugter af pølser. Kan det passe? Ja. Det er sgu nok. Det er godt for Lebe, han er sulten. Hey, pølsevand, stik mig lige en pølse. Den koster 25 øre. Ja, jeg betaler ikke for noget. Jeg spiser det. Det smager godt. Stik bare ind til en pølse, mand. Jeg bliver så nødt til at have penge for den. Nej, det er en pølse. Ej, det kan jeg altså ikke være bekendt. Jeg står og bare tager pølser for den der pølsemand, uden at kræve penge for dem. Eller uden at give ham penge. Det kan jeg altså slet ikke være bekendt. Han er bare sådan led. Lille møg. Hvem sagde det? Var det dig? Var det dig? Nej. Var det dig? Nej. Hvem var det så? Det var hende. Stop det. Du går ingen steder, for en æbler havde lidt sjov i gaden. Det er nogle pølser, børn, hva? Hvad er det, der er noget? Hvem er mor til den lille dreng? Hva? Der er ikke nogen lille dreng. Jeg er Laban, den hårdeste negl i hele byen. Den hårdeste negl, siger du? Du vidste ikke andet end en lille bølle. Hva? Skal du være fræk? Jeg slår hovedet ned i maven på dig. Han siger ikke undskyld til nogen. Sig undskyld til pølsemanden. Undskyld, pølsemanden. Åh, det går ondt. Må jeg godt gå hjem? Så gå hjem til din mor. Vi behøver ikke noget politi i byen, når vi har Pippi Langstrømpe. Nej, det var stærkt gjort, Pippi. Stortet. Vil I med hjem til mig og spise spaghetti og pandekager og finde spøgelser på loftet? Ja! Det var så det, vi havde. Jeg skal komme og se det. Ja. Jeg må ikke godt gå jeres vej nu.